Pia Kirks far dame. Hun er efter Blue Horse Leredo med Lauren som morfar og Maj Sherif som oldefar. Hun rides af Mette Højmose og er søster til Kirks Dipsy, som var med i 6-årsfinalen sammen med Driver og Uno Donald. Den sidste 4 års hest, vi har med på banen, det er Elka Spiras. Hun er efter Blue Horse Sack med Caruso som morfar og Diamond som oldefar. Elka Spiras rides af Morten Kappel. Og hun er første følge efter Hervejens produkt. Hun blev tildelt bronzemedalje ved Eliteskole i 2012 og opnåede blandt andet 9 i 20 og 9 i helhed. Ja, det gør den. Den passer dem jo gerne her, er det ikke det? Jeg må slet ikke kigge på de andre. Den er i hvert fald rigtig god der. Ja, det er den. Der er der ringet. Der er det ikke. Den er ikke blevet stået i Marseille. Hvad? Den er ikke blevet stået i Marseille. Han skal få dem til at sælge Marseille. Det gør de nok ikke. Men det her, det gør vi nok om 3 år. Okay. Det var en god øvning. Hvad er det at komme op? Nej. Det er jo det, du har med med spørgsmål. Og 10 på dage. Det er ikke som cykler, at den giver ujævnt med bakben, ikke? Ja. Den slapper vel ikke lige helt af. Den er bedre der. I forhold til andet skridt.